Goddag med jer. Nu er jo egentlig musikbooker med Jan Van Djokling og så Bies Mathias. Men de har noget lavt. Og ved du hvorfor vi alle om det er viskyldende, når det er bare fordi folk de er snatte. Men nu er jeg i hvert fald kommet ud på poolen, siger så lærer. Og tænker, hvis I skal have noget i jord af det, så kan I ringe det med. På hjemmeplads 72, 36, 88. Så vil Gert Pedersen, ham mesteren, have noget i klog. Så vil han gå mu. Og så vil han lige måle op og måske tage med det billede og mueværk og sådan noget. Men ring til ham, så vil han komme. Hugtigt. Hej!